Cho. Spørger sig udmærket fri der, under Artio. Lidt tilfældig. Onyeka! Scoring til Midtjylland! De kigger ud efter linjedommeren. Flaget bliver det. Det er helt sikkert et spark på mål. Det bliver så en svær pasning, og derfor bliver det så svært for Erik Johansson. Det her målmandsspil ligger derude som et badedyr, apropos. Ja, i løbelsen glimrende 1-2. Gregussen ligger fint til et spark fra Jan Gregus. Uff, den. Tab i mange kampe med det her. Og derfor godt løbet ind, så kommer Bøjlesen. Lige på Jesper Hansen. Er rundt. Andersen igen. Nyt fint ind. Utrolig! Det er et spark fra Fischer. Erik Johansson kommer her. Det går! Kæmpe! Den synes jo at være på vej over ham. Det er det yderste. Men ejle. Godt slået. Citet. Kampen og boldene. God bold. Super aflevering. Op mod Wickheim. Ikke offside på Wickheim. Kommer ind foran Peter Andersen. Wickheim! Solvand! Det er holder boldens fart. Skubber Andersen lidt tilbage. Der ser super ud for Robin. Eller det var Robin. Op mod den hente den her anderledes. Præcis. Onyeka tøver et lille smule derinde. Lukker det, der har spillet videre. Dybdeløbet er perfekt. Og svært at se på den her version, men straffesparket er Hebel Jorgensen. Fuldstændig. Koncentreret spark fra Jansson. Så knæs tørt ind. Væk. Ikke offside med Bill. Det er det så. Tim Spar, der bliver skiftet ind. Hurtigere end Bjelland. Racho vil gerne have den bagerst i feltet. Den kommer ind der til under Racho. Det står 2-0. Det er et langt Christian Bach. Nu har vi det udtryk, vi gerne vil have. Nu skal vi bare op og lave nogle flere mål. Og det får de så gjort. Mere luft under denne gang fra Fischer. Dammeldøj får udvindet mere. Det er i hvert fald mere skærne i midtjyden spiller. Lad os se gang her. Lægger så op et tipsbag. Ja, det er vi hiver hjem og går på en af siden af ham. Vi har tjekket det med Bill. Han er hurtigere end Bengtsson med Bill. Onoraccio kommer modsat med Bill. Skal måske vælge at aflevere, for han får i valg. Chipper den ind imod Onoraccio, der lige bliver smidt af Peter Andersen, der springer godt. Dan Hente, og så starter 3-1. Chance, ikke? Og smider jo på den. Tjenko står fast, og her lægger den ind til højre ben, sparker, glider. Lægger Nord til højre ben, sparker imellem. Udkamp som den her. Duellerne. Og en situation her. Hjørnespark fra Fischer til Falk. Og der er ingen, der følger med Fischer. Og så er det kun Jesper Hansen, der i to forsøger. Samler Bjelland op derinde, han kommer også fra ingenting. Ja, står men det er mere sådan et parade, du ved, hvordan ud fra Jesper Hansen. Ja, der må det være et meget lavt års på, at det er Darwin Døje eller Uno Arsio, der kommer på bolden. Og så en hjørnspakke. God appel i sparket fra Fischer. Jeg tror egentlig, det er Robert Skov, der rammer den, og så er det. Robert Skov, der bliver ramt. Igen Evander, der kigger fodbold. Det er meget godt af Damien Døj, der får svinget den der rundt. Og ind i nettet. Og så hammer han bare til den. Damien Døj. Så tror jeg, at Jorunen, han har spillet færdig. Han kommer ikke ordentligt ud der, Stefan Andersen, så er der tom mål til Onoraccio, og den kan han bare lægge ind. Og da han først fik den med sig der, Paul Onoraccio, så var der ikke så meget tvivl om, hvad der ville ske. Bolden i nettet. Fattig, han prøver i på omgangen. Wickheim, gode detaljer. Evander for afslutning på scoringen. Det er Gustav Wickheim. Det er ham, man skal takke Evander for den her scoring her. Det er ja, også lige, måske lidt uheldigt der, Dennis Vaup.
Bag med hælen, Wikheim. Åh, oh, så kunne der være straffespark. Kjern, der sælger Europa bolden. Når lige at prikke den på Jonen. Og den sætter han ind. Evander på bolden. Wikheim. Wikheim tager sig en sparket. Og 4-0 til FC Midtjylland. Han sidder sådan rimelig midt i målet, faktisk. Så det er noget med placeringen af...